jeg har ikke så kraftig en stemme som min mand, og jeg synes, den er mega sjov, den her megafon, så jeg vil bruge den. Vi siger mange tak til Hans Skov for at komme og kæmpe for at bevare kontanter. Og så vil jeg gerne præsentere den næste og den sidste taler, som vi har. Og det er Edith Skov, som har taget initiativ til den her tale. Giv hende en hånd. Vi er ved at nå til enden af vores demonstration for at bevare kontanter. Vi vil gerne takke jer alle for at møde op og for at kæmpe for at bevare kontanter. Lad os alle gå hjem og genoverveje, hvordan vi bruger penge, og gå i gang med at huske at gennemføre en del af vores forbrug i kontanter, for at bevare vores frihed og for at undgå massiv overvågning. Gå hen og hæv nogle kontanter hver måned, eller uge, eller hver dag, hvad I hver især kan magte. Husk at hæv lidt kontanter hver gang I er i supermarkedet. Skriv til jeres bank og forlang, at I har en afdeling, I kan gå ind i og hæve penge. Forlang, at I har en hæveautomat. Vi kan vende retningen. Sammen. Igen tak, fordi I ville bruge jeres dag på et godt formål. Det giver os alle sammen en stor hånd. Yeah. Så det er faktisk nogle ret vide betydninger af det her.
virkninger af det. Så vi skal altså kæmpe for vores kontanter. Ja. Undskyld! Der er andre, der har betalt sig, som var på sin måde. Hvis du får kontanter hele tiden, så må jeg sige undskyld. Det er så. Han har noget. Faktisk så burde vi jo, når vi nu laver et samfund, hvor vi skal have en bankkonto for at få løn, pension, honorarer, hvad som helst. Samfundet har vedtaget det, så må de også give os en bankkonto. Det skal ikke være private firmaer. Og det burde være Nationalbank, ligesom vi får et sygesikringskort, så burde vi også få et kort, bare med sådan en NID, hvor vores løn kommer ind på. Det er ligesom i gamle dage, så gør det. Der er ikke noget, fordi vi er tvunget næste dag til at gå ind i butikken alligevel. Det er det. Det er det, vi skal gøre. Vi skal bare spille. Lad os få en nemkonto til alle danskere. Så har vi fået sat bankerne på plads. Det var bare en lille ting til det. Og ja, tro på, at vi egentlig godt kan gøre noget med det hele. Alle dem, der siger, at det duer ikke. Jeg siger, at der står en gammel lov for kongen. Hvis landets befolkning lever i vemod, så den har hans opgave at indsamle den vemod og bringe den til tronen. Fordi lige meget hvordan de vinder og drejer det derinde, så kan de ikke lave, for vi er et kongerig. Og naren har lov til at viske kongens ører. Gammel formel, men det betyder bare, at man har lov til at tale med majestæten i ene rum. Så det er der ikke været nogen hofsord, baroner og alt muligt, der er interesseret i, hvad blev der sagt herinde. Så kunne den lade tjene fri for folket. Kongen kunne nyde det. For jeg vidste, det ville ikke nytte noget for en lare, der kunne sige, ja, kongen har gjort det på min anbefaling. Nej, for jeg var en lare, så var det ikke nogen super, men også var lige meget. Han kunne ikke snige kraven alligevel. Jeg skal så vide, at det er vigtigt at holde fast i nogle af de ting. Når en gammel dame må sidde og kalde sig for en dronning, så har alle andre også lov til at kalde os for noget, der er gammeldags. De har bygget et halmehus at bo i, og han er uddannet som smed. De vil gerne åbne en smedje, ganske enkelt. Men gæs og en armbånd og en hammer for hånden. Det kunne de da ikke på grund af de her regler, der er kommet i dag. Alle mulige fra Folketinget og endnu flere fra EU. Nå, ja, det er jo ikke en stor. Men så, fordi det var alle reglerne i dag er lavet til industrismed. Så det kunne sådan lide håndværkesmed. Det er jo ikke rigtig op. Så sagde jeg til ham, han skulle tage en gang og lægge lige til side. Og sige, når jeg er Danmark Riges, det står grundloven, Danmarks Riges styrer sig Folketing og Kongehus i samhørighed. Nå, de er altså 50% værd at sige. Godt nok. Men jeg har fået en beslutningsmål for nok. Altså sagde jeg til unge mennesker, tag og drop dem der og EU. Og gå hen til jeres majestæt og spørge, hvordan står der i loven for godt ved en ansvar, at have sit virke i hele landet? Og så vil de stå op, så vil de sige, en armbånd og læser og en hammer lige. Januar 2018, så kunne butikker ikke at tage ud i kontanter. Jeg kunne
går i tankstationen og siger, at så er der ikke kommet gulv på gaden, så var der en butik. Vi sælger blomster, men vi tager kun imod, hvis du har pestekort. Nej, så er det ikke en butik og siger, at jeg vil have det, og det her står nogle penge. Jeg skal nok finde ud af at tage imod dem alligevel, fordi jeg ikke har bedst at se, at det er sandt. Men jeg har heller ikke set nogen på 2 år siden, det blev vedtaget. Der skal ikke en butik, der regulerer med, her vi kan folk med kontanter. Det skal ikke sige kunder, vi. Så egentlig så er det et larsvind, at vi laver det her med, tror jeg. Jeg afskaffer, for det er ikke lovligt. Hvis jeg tager en 20'er her og putter en skruetvind og drejer den rundt og laver den, så kan jeg blive straffet for det. Det står i loven, man må ikke skade kongens mønt. Og jeg afskaffer den, måske ikke skade den på allerhøjeste niveau. Hva? Jeg tager en gammel lov, den er måske 600 år gammel, men hvad betyder det? Det er det samme sejl, dronningen sidder med i dag, som dengang for 700 år siden. Så hvert dokument, der er vedtaget, det gælder endnu, så længe vi er i kongeriget. Det var den gang, at vi tager imod. Det er lige værd at tænke over. Det sidste råd, du er egentlig at snakke med, det er tatter eller æve og sådan noget. Altså, jeg gjorde sådan noget også, at når jeg får noget hyre ind på en optagelse, så går jeg ind og hæver på deres pengeautomat. Fordi hvis så pludselig skal putte 6-7.000 i banken, så ser de, hvor har du dem fra? Vi skal bare alle sammen hæve penge hver måned. Og når de siger, hvor har du dem fra? Ja, de kan jo selv se på deres computer, jeg vil ind og hæve min automat. Så gik jeg hjem og lavede min cigarkasse derhjemme. Og nu er der for mange, nu vil jeg godt få den her konto. Nu skal jeg altså egen penge. Så ikke komme her og svikke, at folk skal sige, hvor fanden har jeg? Og det drejer sig om pebernødder. Det er, som han lige sagde, at det store milliarder bliver findet for. Ja, fordi de har skattevæsen sagt, de store regnskaber er så indviklet, så den kan vi ikke rigtig hovedet med. Hvor de små, de så nemme at gå til. Så jeg så et pres fra min nabo, hvis jeg var gammel, og så skulle jeg lige beskattes for det. Og det er jo pebernødder. Og så de også lige har sagt, så ingen kender værdi af milliarder, når de ikke skal ligge på bordet. Se, at vi er der. Jeg tror heller ikke, at vores husleje i dag i København vil være så vildt, hvis man ikke bare vil tale på huskaber. De år, hvor jeg bærer lejlighedsstil med alt eller hele millioner om året, så er det helt amok i 6-7 år i København. Jamen, det havde ikke kunne lade sig gøre, hvis I ikke havde haft computeren og pengene på en skærm. Så var det bare en nåle derinde. Hvis Nationalbanken skulle have selv trykt 1 million i fuld i pengetæller for hver lejlighed i hele København hvert år. Så er de så, hey, stop inflation, det her. Men ingen lægger mærke til inflationen, og situationen er, at man bare gør det over en skærm. Så lad os holde fast.